til en video. I dag sidder vi inde på Flowy Prison. Og det er en rigtig fed server. Det er en ny server, og jeg har YT-rank herinde. Der står lige en skillsmaster der. Og ja, jeg ved ikke hvad jeg skal sige sådan rigtigt. Vi har noget blue gear, og så vi har lige fået sådan en gave fra staff team, men det har vi lagt ind, så nogle chestplates og nogle bukser og hjelme og sko. Så har vi lidt brød, vi skal ned og sælge os. Vidningssværd tror jeg det hedder. Flowy, Kid Flowy, og så er der sådan en watersværd. Og så er der mad og buer og noget mere armor og sådan lidt. Og så skal jeg lige... Så har vi også nogle kits, hvis I ser Kid Flowy. Det tager jeg der, det får man sådan noget der. Og det der, og det der, og sådan noget brød og sådan lidt forskelligt, så lægger vi lige det ind. Og så, ja, Madix han er også lige i baggrunden, men... Og han har også en kanal, jeg nok lige skal lægge link til, hvis det er. Så, ja, det er mega fedt. Og jeg har ikke lavet videoer i lang tid, men jeg fik lige lysten i dag, og så gjorde jeg det selvfølgelig. Så det er rigtig fedt. Og så skal vi lige åbne, what the heck, Kit Vidning. Der får du bare sådan noget basic iron gear her. Ui, jeg kan komme, og i mit app må lige min til. Er du inde nu? Ja. Og mig og Madix viser timers, kan I næsten regne ud, så det er fedt. Og hvad hedder han? It's Zero XX. Ejer han, og det er en super fed server, så. Og så tager vi lige Kid Viking. Der får man bare sådan. Ja, jeg har en giant farm. Så laver vi lige sådan en pickaxe kiste der. Og det her gear, det gider simpelthen ikke at have. Det er simpelthen bare for skrald. Så der er bare lige noget mad og sådan lidt forskelligt. Nå, men skal vi gå ned med noget brød? Mads? Ja. Okay. Hallo, Mads, du skal ikke spørge om det der. Så fjerner de den jo bare. Synes du, det er snyd, eller? Der er fuld farm. GG. 2 syge store farm. Og Mads, han synes jo så, at det er rigtig ufortjent. Selvfølgelig synes han det. Så, typisk skam. Jeg kan jo ikke høste halvdelen af det, mand. Damn, jeg kan ikke høste halvdelen. Hvad er det, der sker for det, altså? Alt det her, det har de claimet, så jeg ikke kan smadre. Smukt lavet af dem, mand. Det får de nok lige fikset, håber jeg. Men, ja. Vi høster også lige nedunder. Der har de sikkert også lavet, de har lavet den samme fejl der. Eller jeg ved ikke, om det er en fejl, eller om det er meningen. Jeg vil håbe, det er en fejl. Men de har også lige skrevet til mig, at de fikser det så. Men lad os lige gå ned med noget brød, når vi er høstet færdigt her. Ej, de har blokket det til. Nå, fuck det. Jeg får også alligevel 56 wheat, så. Damn, det er pro det her. Jeg har ikke engang noget crafting table. Crafting table. Det er en lidt ny server, men de har ikke givet mig et crafting table simpelthen. Det er jo smukt lavet af dem. Men jeg har ikke så mange herinde endnu, men det vil vi da håbe, der kan komme på et tidspunkt. Har til gengæld sindssygt mange YouTubere herinde. Det mangler de så ikke, kan man sige. Jeg skal ikke have sko, fordi jeg har alligevel Depths Rider sko. Og jeg skal også lige have en seedskist. Sådan. Nå, jeg må lige skrive, Madix han har ikke sådan en stor farm mere. Hvorfor? I kan ikke, jo, men det er mig, der ikke har det. I kan ikke bare slette min farm.
Og jeg har ikke crafting table nu. Skal vi gå ned med noget brød, Mads? Fordi vi mangler blok. Lager. Så tager vi brødet. Har vi gear på? Jeps. Og så tager vi de waterskoene. Skal vi gå, Mads? Jeg skal bare have den her. Og undskyld for baggrundsstøj, hvis I lige kunne høre det der. Men... Nå, Mads, jeg går altså derned. Og jeg lægger måske en lille smule, men det er fordi min computer, den er simpelthen så skrald. Så jeg tror, det er løgn. Men vi går bare lige herned i hvert fald. Og jeg ved ikke engang, hvor meget depthrider der er på. Der er depthrider 3. Fuck, har mørkt dernede, mand. Undskyld, hvis I ikke kan se en skid. Men det må I lige klare jer med. Fordi de har jo gjort det så mørkt, altså. Så er vi hernede. Skal der bare sælges. Så er der solgt. Lad os se, hvad vores bal er. Vi har 41.000. Ikke dårligt. Slet ikke dårligt endda, nej. Men ja, jeg tror vi bare slutter ind, når jeg kommer op til min celle. Så ja. Jeg håber I har nyt video. Husk at tjekke Mads ud, hvis det er. Og serveren for den sags skyld. Der kommer også lige til at være IP ned, så vi ses!